Hej, hvem har vi her? Hej, jeg hedder Sobes, og jeg vil godt smage et af verdens sureste bolsjer. Må vi lige se det engang? Hvor har du fået det fra? Fra min far, som der ikke spiste i helt vildt mange dage. Så må vi se. Det er surt. Men ikke så surt, som jeg havde forestillet mig. Men det smager heller ikke særlig godt. Jeg tror ikke, det er børneslik. Heller ikke mig. Ikke lige det fedeste bolsje. Er det surt? Ja, Er det verdens sureste? næstverdens. Det blå af det her, det er det verdens sureste. Jeg synes bedre. Har du nogensinde smagt det blå? Aldrig. Er det lige så stærkt som chili? Men nu begynder det ikke at være så stærkt mere. Nu smager det af lemon. Hvad hedder det? Lemon. Det var kun det yderste, der var surt. Ja. Der sad sådan noget hvidt på. Det tror jeg var det sure.